Velkommen tilbage til YouTube Akademiets podcast. Jeg har fået Ben med i dag, som det er Ben, du foretrækker at blive kaldt, ikke? Jo. Så vidt jeg har forstået på det hele. Og jeg troede jo faktisk, at jeg endelig skulle have en ikke-gamer med i en episode her. Og så fandt jeg ud af bagefter, at jeg havde kontaktet dig. Ben, han står for Tænkehatten for resten. Så fandt jeg ud af bagefter, at du er jo Ben fra GiboCraft. Altså fra en old school Minecraft-kanal på YouTube, som vi jo stort set næsten alle sammen har haft, ikke? Yep. Så det var jeg lidt nederen over, at du er gamer. Men det er fint nok. Jeg må se, om jeg kan få fundet en ikke-gamer til en anden episode. Så. Vil du ikke fortælle lidt om hvad din kanal den sådan står for, den her Tænkehatten? Jo, men Tænkehatten, det er jo basically et ret simpelt koncept, jeg egentlig fandt på for omkring halvandet år siden, et år siden, eller to år siden, inden jeg overhovedet begyndte. Okay. Og målet med det var, at alle videoerne, jeg havde sådan tre ting, jeg gerne ville have igennem. Videoerne skulle enten være underholdende, tankevækkende eller lærerige, og helst flere af dem samtidig, jo. Det ville være det bedst. Og det var sådan set det, jeg så tog over, og så blev det til Tænkehatten, fordi jeg tænkte, det kunne stå for alle tre værdier. Og så lavede jeg også mit logo bagefter osv. Men basically bare, det er toplister, uhyggelige historier, test, hvem er bedst osv. Og den slags videoer, der kommer ud på den kanal. Generelt videoer med omkring viden osv. Ej, hvor fedt. Fordi jeg havde først en forestilling om, at det sådan set var en top 10 kanal eller sådan noget. Fordi det var de videoer, jeg havde sådan fået, inden jeg havde dykket ned i din kanal, der var det indtryk, jeg havde. At det var stort set bare, at det var top 10 videoer, og så havde du prøvet at lave lidt andet ved siden af også. Der var nogle gyserhistorier indimellem og sådan noget. Men de er jo også vanvittigt populære, jo. Præcis. Jeg kan godt lide det her med, at du siger, det skal være enten underholdende, lærerigt eller tankevækkende, ikke? Ja. Det var de tre ting, du sagde. Ikke også? Ja, de tre godt, skide godt. Ja, og jeg kan rigtig godt lide det her, fordi at for det meste, der er mange, som der tror, at de kan starte på YouTube, starte en kanal, og så bare gøre det, som alle andre, de gør. Og, altså, det er som om, at folk, de vil opfylde et behov, der allerede er dækket. Hvor man kan sige, det som du siger her, det er, at du man kan jo brygge det ned til, at du prøver at give dine seere noget værdi. Altså, de skal have noget ud af at se dine videoer, noget de ikke kan få så mange andre steder. Hvilket man kan sige, især i Danmark, ikke? Det er jo ret nyt det her nu. Din kanal startede for knap et år siden, ikke? Jo, og jeg tror for det første rigtig 8 måneders tid siden, jeg begyndte at tage det seriøst. Ligesom lægge tid i det. Før i tiden var det bare sådan en video om måneden måske. Er der nogen kanaler, du blev sådan særligt inspireret af? Primært, du ved, alle de andre topliste kanaler ude i USA, Amerika, alle de andre, som BMA's, Mojo-kanalerne, og du ved, alle i den kategori, der laver alle de der top 10, og top 5 og top 7, og ja, basically alle tal bagefter top. Og så har jeg også taget lidt inspiration fra Mr. Nightmare, som er... En dansker? Jeg er ikke sikker på, hvad hans nationalitet er, men basically den her fyr, der sidder og har nærmest fortalt alle uhyggelige historier, der findes i hele verden. Sådan noget. Han må virkelig have problemer med at finde på videoer nu. Okay. Men det jeg mente, det var om det indhold, det var på dansk. Men det er det ikke gået på ingen. Okay. Så det er ret fedt. Jeg kan godt lide det her. Jeg kan rigtig godt lide det her med at kickstarte en helt ny genre på dansk. Så man, altså det synes jeg godt, man kan tillade sig at sige om din kanal. Og så er der... Jeg gik tilbage på nogle af dine gamle videoer, hvor... At jeg lagde mærke til, at der var folk, der havde kommenteret, at din kanal mindede meget om en, der hedder Mystery, som jo er en dansker, der laver lidt af det samme, som du gør. Vi ligger i samme kategori, kan man sige. Ja, det kan man godt sige. Men udover jer to, så jeg har ikke kunne finde andre, som sådan har været dedikeret til at lave den samme type indhold, som I laver. Der har været for eksempel Spilministeriet lavet noget på et tidspunkt, ved jeg, der var meget rettet mod det samme publikum, men det er sådan primært jer, altså, som der står for den her genre nu, og ligge fundamentet til, hvordan de næste, fordi der kommer flere, der vil lave det her, det er jeg helt sikker på. På et eller andet tidspunkt snart, så finder folk ud af, at det her, det er noget, som folk virkelig gerne vil have, nogle videoer, som, hvor der er fokuseret på, altså der er fokus på, at det skal være indholdsrigt på meget kort tid. Altså, når man tuner ind på din video,
så starter man jo videoen, og så lige fra start af næsten, så bliver man jo fyldt med, hvad skal der ske her? Og så får man at vide, hvad der skal ske. Altså, det er lige på hårdt, og det er virkelig, virkelig fedt, at det ikke... Fordi førhen, dansk YouTube har jo primært bestået af sådan noget som vlogging og let's playing af spil og sådan nogle ting. Og jeg kan godt lide, at der endelig kommer noget andet nu til den danske scene. Så det har jeg kæmpe respekt for. Det er virkelig fedt. Mange tak. Og lige præcis det der med... Jeg har også været en del af, hvad skal man sige, hovedgruppen af danske YouTube-kanaler, da jeg jo tidligere har haft min gaming-kanal. Og det er jo dansk YouTube, hvis man fjerner alle de mindre ting, så er det basically gaming, beauty, vlogs, og det er mere eller mindre det. Ja. Der er ikke så meget mere. Lige præcis. Jeg synes, det er fedt, at der endelig kommer noget andet på banen. Det er også, det synes jeg også selv, at den her kanal, YouTube-kanalen, den bidrager til, ikke? At der ligesom kommer noget nyt. Prøv at inspirere folk til, at man kan gøre tingene på andre måder. Og det er også det, som folk, jeg konsulterer og coacher og sådan noget, jeg forsøger at få dem til at indse det her, ikke? Og der har jeg brugt din kanal som et eksempel nogle gange på at prøve at opfylde noget nyt. Altså det er det, man inden for innovationsfaget kalder for blue ocean. At man finder et hav, som ikke er fyldt med blod allerede på grund af de hajer, som der går i krig med hinanden. Så man prøver at finde et sted, hvor der er helt nyt, og der er ingen mennesker. Og så starter man derop fra bunden af, og det er virkelig nice. Men hvad fik dig til vi har snakket lidt om det, din gaming-kanal, hvor du primært lavede Let's Plays, ikke? Ja. Hvad var det, der fik dig til at sige, nu gider jeg ikke at lave sådan nogle videoer her mere, det man kalder for kvantitativt indhold, hvor der er fokus på mængde og bare fyre uploads op med? Hvad kan man sige, hvor det er let at lave, og der stadigvæk er mange, som der vil se med, og det er for det meste sådan, ja, 20-30 minutters videoer eller sådan noget. Hvad fik dig til at skifte fra sådan noget, og så til at gå over i sådan noget her? Det kræver noget helt andet af dig. Altså, det er ikke bare at sætte sig ned og så optage, og så bare tage den på gefylden, og så fik man en upload der, og den blev måske ikke så god. Nå, men den ryger op alligevel, fordi det er jo episode 19 af et eller andet, ikke? Det er noget helt andet. Hvad fik dig til at sådan ville skifte lige pludselig? Ærligt, nogle gange savner jeg lidt det der med, man, du ved, hvis man lige... Jeg har mit faste upload-schema og så videre, men hvis man, du ved, lidt travlt med at uploade, så savner man nogle gange lidt det der med, at man bare lige kunne klikke på en knap, og så bare lige sidde og snakke i 20-30 minutter om ingenting, og så bare lægge det op, og så var folk alligevel glade. Ja. Hvor man kan sige det her, det kræver lidt mere af den forstand, at man lige skal lave noget research, man skal højst sandsynligt skrive et manuskript, medmindre du er sindssygt god til at bare huske det hele, og bare lige kan tage det på sidebenet. Det er der, tror jeg, rimelig sikker på, at der ikke er nogen, i hvert fald danskerne, der kan endnu. Så generelt, det kræver meget mere forberedelse, før du egentlig går i gang, og det foregår meget mere, hvad skal man sige, hele opbygningen af videoen er basically post-production, det vil sige, alt er redigering, det fortsætter med, du optager lyden, alt er ligesom separate enheder. Det er ikke bare en stor omgang, du kan optage det hele på samme tid, smide det ind i Movie Maker, lige rendere det, og så lægge det op. Ja. Nu er det sådan separate processer, der skal mixes sammen. Jeg tror, der er mange, der undervurderer, hvor meget der egentlig skal lægges i en video bag kameraet, ikke? Sådan en video her, fordi som du siger, der skal researches, du skal finde ud af, hvad skal den handle om, den her, og er det overhovedet noget, der er noget kød på, og så skal du finde ud af, lad os nu sige, det er top 5, museer i Europa. Så skal du finde ud af, hvad er egentlig de bedste museer i Europa? Og det kan også være svært, forestiller jeg mig. Der er uden tvivl nogle emner, der er meget mere, hvad skal man sige, subjektive end objektive. Og det er der, det begynder at blive rigtig svært. Fordi hvis man er rimelig sikker på, at der er næsten altid nogen, der også ved noget om tingene. Så dem kommer man ligesom lidt op og toppes med, hvis man så siger noget, de ikke er enige i. Hvordan dealer du med sådan noget? Altså for eksempel, lad os nu sige, at du skal finde en, du skal lave en video, hvor det er subjektivt. Hvordan deler du det op i top 5? Altså gør du det, som der umiddelbart falder dig ind af den toppen? Eller gør du det, som der umiddelbart vil falde de fleste ind, der kommer til at se videoen? Eller? Jeg prøver generelt at holde min personlige mening altså meget væk fra alt indhold, der ikke kræver min personlige mening. Så jeg prøver ligesom at tage jeg prøver at sætte mig ind i den tankegang, de fleste af min målgruppe vil sige subjektivt, eller subjektivt, så den her måde, listen vil blive større til at lade op på. Men nogle gange, så er der, hvad skal man sige, listerne er mere flydende, hvor f.eks. plads nummer 7 lige så godt kunne være plads nummer 3, og det er bare basically 7 forskellige ting, der bliver stillet op. Ja.
Ja, ja, så er det kun nummer 1, der betyder noget. Ja, præcis. Sådan set. Det er det eneste, folk kommer til at slås om nede i kommentarfeltet. Skide godt. Men, okay, hvad har det ellers, nu med det her med forskellene på de forskellige typer indhold her, hvad med sådan noget som redigering, og du har jo også nogle fine animationer, altså animerede baggrunde og sådan noget, hvordan har du sådan formået at gøre det, fordi jeg tror, der sidder mange derude, som gerne vil gå i gang med indhold, som de et eller andet sted godt ved, at det vil de ikke være i stand til at kunne, altså med de færdigheder, som de har lige nu. Altså, de kan ikke animere, de kan ikke videoredigere, de kan ikke gøre noget af alt det her fis. Hvordan kommer de i gang med sådan noget? Hvordan kom du i gang med det? Jeg tror, den bedste måde bare at gøre det på, det er først og fremmest at starte med at tage og lave en Google-søgning på det, man lige vil lære at kunne, og så se en masse tutorials og så videre i den retning der, og så bare... Ingen er verdensmester på det første gang, de laver det, og så er det bare at prøve og prøve og prøve. Mm. Og ligesom bare, i stedet for at sidde og sige, det kan jeg ikke, så er det ligesom bare at prøve at lægge tiden i det, og ligesom prøve at lære det her skill. Fordi der er jo ingen, der er sindssygt god til at spille basketball eller fodbold på første dag, de hopper direkte ud på banen og så videre. Det er det samme med videoredigering og så videre. Så det er bare at blive ved med at prøve og prøve og prøve og prøve. Mm. Og det måske også, det tror jeg faktisk er et ret... Apropos det, vi sagde tidligere med, at jeg tror, der er mange, der undervurderer, hvor meget tid der lægges i det her. Jeg tror, der er mange, som der ikke helt sammenligner det med for eksempel basketball eller fodbold, men jeg kan godt lide den samme sammenligning. Altså det her, det er et fag for sig selv, ligesom præcis. Stort til alt andet, ikke? Og det kræver sgu tid at komme til at mestre det. Men der er ikke andet at gøre, end bare at komme i gang med det samme. Så det var det, som du gjorde. Du gik simpelthen bare i gang. Du gik bare på Google, og så søgte, hvordan man redigerer en top 10-video. Og så var du derude, eller hvad? Nu havde jeg jo lavet basically Minecraft-videoer, ikke fordi det kræver vildt meget redigering, men man havde ligesom i løbet af de 5-6 år, ligesom bare fået sat sig ind i det simple. Og nu er det ikke så fancy nødvendigvis at lave en forholdsvis simpel top 10 eller top 5-video. Jeg kan våge den påstand, at i hvert fald alle de danske YouTubere nu burde kunne gøre det. Så det er ikke det mest avancerede. Men selvfølgelig, jo mere du laver dem, jo mere kan du pynte på dem, forbedre på dem og forbedre på dem. Men i starten, så handler det sådan set bare om at få noget ud. Ja. Og starte småt, tror jeg, er en ret god idé. Ja. Der er måske mange, der forestiller sig, at de skal ind og lave det bedste indhold fra start af. Men gør det så godt, man kan til at starte med. Der er bare ikke nogen, der... Hvis vi, man kan gå hele dansk YouTube igennem, så kan vi kigge på alle kanalernes første videoer, og så kan vi... Så er det rimelig tydeligt, at der er ingen, der starter på toppen. Ja, det må du nok sige. Altså, når man kigger tilbage på, det er jeg sikker på også er tilfældet med dig, når nu det er Minecraft, du også har haft lavet gaming. Altså, hvis man går tilbage på mine gamle videoer, ikke? Det er lagget, og det var en dårlig mikrofon for en eller anden bærbar, hvor der var en blæser, der bare sagde, konstant. Altså, det hele det har været så skidt til at starte med. Men, præcis. Altså, man må gøre det med, hvad man har, ikke? Og så opgradere. Okay. Så du havde ligesom noget kendskab i forvejen også, altså, i og med, at du har lavet videoindhold generelt, ikke? Da det var, du begyndte at skifte kanal og sådan noget, oplyste du dine gamle seere om, at du lavede en ny kanal? Jeg lavede en enkelt video, men på det tidspunkt, der havde jeg været inaktiv på GiboCraft i, hvad skal man sige, 8 måneder. Mere eller mindre. Og så havde der været en lille periode, hvor jeg lagde nogle livestreams op, og så havde jeg været inaktiv igen. Og så lavede jeg en video, hvor jeg sagde, kun at tjekke det her ud, og det rykkede omkring, hvad skal man sige, 400-500 subscribers. Og hvis man tænker på GiboCrafts mængde af subs, så er 400-500 subs nødvendigvis ikke vildt meget, men det er en god måde ligesom bare at kickstarte en kanal. Ja, så har du fået den. Altså, man siger jo, at de første 100, de er lige så svære som de næste et par tusind, ikke? Fordi det handler om, man skal ligesom i gang, og bare det der med at få nogle over, som kan give feedback på det, man laver. Det er også ret vigtigt. At hjælpe en med at forbedre det, ligesom, fordi hvis man kun sidder med sin egen mening, så kan det være lidt svært nogle gange at vurdere, hvad man gør rigtigt og hvad man gør forkert. Helt sikkert. Var der andre, som du ligesom fortalte om den her top? Altså ved din familie og dine venner og sådan noget, ved de godt, at du laver de her videoer? Ja, det gør de godt. Ser de det?
Jeg tror ikke, mine venner gør. Jeg ved, nogle gange så har jeg fået skrevet nogle beskeder, hvor de ligesom sådan siger, ha, det var sjovt-agtigt. Og, men jeg er rimelig sikker på, at min far, han ser mine videoer. Så det er sådan. Okay. Det er sådan en mærkelig ting, synes jeg. Ja, helt enig. Min far lige præcis også, han har også sådan sagt nogle gange, så har han været inde på min kanal, eller han har bare søgt Mikkel Wolf på YouTube, og så har han fundet en eller anden video, der er 5 år gammel eller sådan noget. Og så næste gang, jeg har set ham, så har han sagt til mig sådan, hey Mikkel, jeg så en eller anden video med dig og din søster, der spillede Minecraft, og det er bare, det er 100 år siden, ikke? Så siger han, den var sgu da egentlig meget sjov, men det er nok egentlig ikke mig, du prøver, det er ikke mig, der er målgruppen og sådan noget. Jeg synes, det er så mærkeligt. Det er ret, det er akavet på en sjov måde. Ja, præcis. Fordi de har ingen forstand på det overhovedet. De ved overhovedet ikke, hvad det er for en kultur, der er og sådan noget. Det er ret sjovt. Det er lige noget, man skal vende sig til i hvert fald. Helt sikkert. Nu det her med branding og tænkehatten og sådan noget. Hvad, tænkehatten kom ud fra, at du skulle prøve at finde et navn, der dækkede over de her tre værdier, ikke? Ja. Var det meningen, at du skulle være anonym til at starte med? Altså, jeg tænker, navnet, det kunne godt være sådan lidt mystisk, som om, at man prøvede at skabe sådan en... Altså, det har man set før, at folk, de prøver at skabe sådan mystikken om, at ingen ved, hvem det er, der er bag kanalen. Men det går ikke ud fra, har været tilfældet, siden du også har lavet en video på din gamle kanal, der peger folk over og sådan noget. Der var en periode, hvor jeg ligesom tænkte... Du ved, efter jeg havde lavet en anden video, der var gået lidt tid. Jeg havde lavet en anden video nemlig før. Og så gik der et par måneder, hvor det var sådan en video om måneden. Og så var det 1. december, og jeg begyndte ligesom at lægge rigtig energi ind i det. Men der var ligesom en periode, hvor man tænkte, ej, det er da fedt, der er så mange, der ikke rigtig ved, om jeg er, og det kunne da være meget fedt. Ligesom, det giver os det der mystik der. Det kan være med til at give en rimelig fed bonuseffekt til en kanal, fordi så bliver folk endnu mere interesseret i, hvad fanden er det her egentlig, der er bag skærmen, hvordan ser personen ud, osv. Men jeg havde en helt, basically en anden kanal, YouTube-kørf med 1000 videoer, og folk var rimelig hurtigt til at være sådan, hey, er det ikke dig? Ja, det var også det, der skete for mig der til at starte med, da jeg troede, at jeg skulle have en ikke-gamer med endelig. Så sad jeg og snakkede om det inde på min livestream inde på Twitch, og så var der folk i chatten, som der skrev sådan, vent, det lyder mega meget som Ben fra GiboCraft, og så var jeg sådan, vent, hvad? Fordi jeg fulgte ikke selv GiboCraft, så var jeg sådan, vent, er det? Fordi jeg kendte udmærket godt til din kanal, og så gik jeg ind, og så sammenlignede jeg stemmen, og så var jeg sådan, gud, det er det da! Okay, sjovt. Så, men du valgte så at droppe den her mystik. Det døde ret hurtigt, for jeg fandt ud af, det ville være ret svært at opretholde. Ja, ja. Og sådan, nej, ja. Det er ikke mig. Det åbner også op for en hel masse andre ting, at der ikke er mystikken. Altså, der er også meget, mange positive ting til det. Du laver de her livestreams ret ofte, ikke? Relativt ofte, jo. Ja, altså i forhold til, at det er en kanal, som... Altså, den handler jo ikke om de der livestreams. Det er sådan en bonus ting, hvor folk, de ligesom kommer bagom tænkehatten, ikke? Hvad bruger du de her livestreams til? Fordi jeg synes, livestreaming er virkelig, virkelig spændende, i og med, at Facebook pusher livestreaming, Instagram kommer højst sandsynligt til at introducere noget lignende, og YouTube pusher livestreaming virkelig meget. Altså, de forsøger virkelig, virkelig at bruge livestreaming som det nye. Så jeg vil gerne høre, hvad det er. Hvad bruger du livestreaming til? Man kan jo sige, at fordelen ved, bare allerede dengang jeg startede på YouTube, det var jo, at i stedet for en blogpost eller noget andet, så følger YouTube, det var en bedre måde at interagere med folk, end, hvad skal man sige, at skrive en halv side af mit liv. Og så kan man jo sige, at livestream, det er så steppet over videoer, hvor at den her interaktion imellem seer og skaber, bliver ligesom en rigtig samtale, hvor, hvad man kan sige, en video, der lægger du noget op, snakker lidt om det, og så får du nogle kommentarer, som ligesom bare svarer tilbage til dig. Men med livestream, der kan du jo give stille spørgsmål, få et svar, og give et tilbagesvar til dem. Så ligesom bliver den her, hvad skal man sige, forbedret samtale. Og samtidig så tror jeg også på, at livestreaming er en rigtig vigtig ting for de danske kanaler især, og generelt alle kanaler på YouTube, i den forstand, at man ligesom kan få et tættere forhold med sin fanbase, man kan ligesom forbedre forholdet,
og måske endda skabe, hvad skal man sige, noget af det, man kalder superfans, som er de her fans, der giver op på enagtigt. Ja, det jeg plejer at beskrive det som true fans. Altså, der er forskel på følgere og så true fans, men det er vel det samme som superfans, ja. Tænker jeg. Det er dem, bare som, et andet ord. Ja, præcis. Altså, det er dem som ligesom følger kanalen og går op i den. Det er dem, der kommer med input, det er dem, der vil købe merchandise, hvis der er noget. Det er dem, som der virkelig går op i kanalen, ikke? Præcis. Det tror jeg, du har ret i. Og det er også noget af det, som jeg havde Tordenskjold med. Jeg ved ikke, ved du, hvem han er? Ja. Ja, jeg havde ham med på i en podcast episode før den her. Han sagde meget af det samme, at det var hans måde at interagere og få et tættere forhold til sine seere på. Jeg synes, det er interessant, at du gør det med Tænkehatten, fordi at man vil måske umiddelbart sige, at en kanal som Tænkehatten handler overhovedet ikke om den person, der er bag. Altså, at det handler udelukkende om selve det indhold, der bliver spyttet ud. Men jeg synes, det er et interessant mix, det her. Hvor man kan sige, en let's play kanal eller en vlogging kanal, det handler næsten udelukkende om personen, ikke? Ja, der handler det ikke så meget om production value. Selvfølgelig har det også meget at sige, at man kan lave nogle fede edits og sådan noget, men det handler primært om personen, og jeg synes, det er et sjovt mix, det her, som du laver, med at du prøver at bringe folk ind og være en del af det alligevel. Det synes jeg er en meget interessant måde at gøre det på, med livestreaming. Hvad har du gjort på dine livestreams? Hvordan foregår de? De foregår alt efter, hvad det er. Jeg har den anden dag hævet en ny ting ind, jeg har gjort på DeepCraft for altid. Og det er det her med ligesom at tage en hel serie af videoer, og så basically bare lave et marathon, hvis man kan kalde det det. Hvor man så ligesom gennemgår alle videoerne, sidder og ser dem sammen, og så kan folk sidde nede i kommentarerne og ligesom skrive med. Og når man tænker på, at det er et virkelig mærkeligt koncept, i den forstand, det er jo videoer, som størstedelen af dem højst sandsynligt har set, og nogle af dem måske ikke har set dem alle sammen af. Og så tager du bare og afspiller dem i en her livestream, og kører det bare, hvad skal man sige, indtil det hele serien er færdig. Og når man lige briefer det eksempel der, så lyder det måske som en idé, der ikke ligefrem vil være den største, hvad skal man sige, seerbase i, fordi mange serier måske allerede har set det hele i forvejen. Men der blev, må jeg ærlig indrømme at sige, at jeg selv blev overrasket, da jeg tror, at den livestream var den mest succesfulde livestream, jeg har haft indtil videre. Okay. Så det er sådan... Ej, det er da godt nok et sjovt koncept, det der. Det minder mig virkelig om... Så er det jo ligesom at tænde for fjernsynet. Ja. Og så kører der en marathon af en eller anden serie i fjerneren, og så sidder man og stener det. Nej, hvor sjovt. Er du med på det her? Altså, sidder du med webcam til og sådan noget? Nej, jeg sidder selvfølgelig i chatten, så jeg får, man kan skrive med mig i chatten og så videre, men det, der foregår på skærmen, er 100% produceret i forvejen. Så jeg kan sidde lidt og slappe af med min cola og skrive med dem. Ej, hvor fedt. Så det er ikke engang, der er ikke engang kommentarspor eller noget over, det er bare det udelukkende video, der bare kører derudad. Præcis. Ej, det var da godt nok en sjov idé. Og så er der lige en start og en intro, men udover det, så er det bare videoer, der bare kører i... non-stop. Mm. Og førhen, der har du lavet det, hvor der har du siddet og snakket med... ligesom med lavet serier, en stibel Q&A. Det er mest standard, der næsten findes på YouTube. Ja. hvor stor forskel har der været i view count? Altså, hvor mange har set med på de her streams? Jeg tror, i Q&A's plejer der at ligge mellem 200-300. Og den der testen, jeg lavede den anden dag, der var vi oppe at ramme omkring 400-500-600-agtigt. Okay. Ej, hvor fedt. Hvad fik du ud af det? Ud af den stream der? Hvilken en af dem? Jeg tænker på det her nye koncept her, med at bare fyre videoerne ligesom fjernsyn. Man får ligesom igen, det er ligesom at få en masse kommentarer, men bare en meget, meget større mængde, og mere live. Og man kan ligesom... adressere folk og ligesom skrive med dem det samme. Og hvis de har nogle spørgsmål til nogle af dem, fordi nogle af de uhyggelige historier har lidt mere, hvad skal man sige, åbne slutninger, og der har folk sit spørgsmål til, og dem kan man svare lidt mere direkte på og ligesom få snakket om tingene. Mm-hmm. Og så hjælper det selvfølgelig også på alle de andre, hvad skal man sige, YouTube-parameter, som enhver YouTuber egentlig rigtig gerne vil have, rigeligt med visningstid og generelt alt det, der er i spandevis. Så det hjælper også lige kanalen med at gro lidt. Mm. Ja, jeg synes virkelig, det er et sjovt koncept, det der.
virkelig. Apropos det her med strategier og sådan noget. Du har sat... Jeg så en af dine... en af dine videoer, jeg kan ikke huske, hvad det var for en af dem, hvor du nævner, at, at du har... Det lyder på dig, som om du har nogle mål for din kanal op i hovedet. Altså, du nævnte noget med, at det kunne være fedt at blive nomineret til Guldtuppen, for eksempel. Ja. Og så har alle de her... Altså, mange har sådan nogle standardmål, ikke? Sådan noget som få 100.000 subscribers, så man kan få den der playbutton, ikke? Og sådan noget. Vil du fortælle lidt om de her mål? Altså, er det nogen, du sådan tænker meget over? Jeg vil ikke sige, det er noget, der fylder så meget i min hverdag. Men for eksempel, nu har jeg lavet YouTube i 7 år, så lige sådan den der sølv playbutton basically kom ud, har drømmen jo altid været lidt sådan, ej, hvor kunne det være nice lige at få den. Det er, sådan, det er lidt en barndomsdrøm-agtig. Mm. Så lige præcis den, det har altid været sådan en mindre drøm, der altid ligger lidt i baggrunden. Ja. Blive nomineret til Guldtuben, det er sådan mere på kanten af en joke, end det sådan er rigtigt. Okay. Men det er sådan, det kunne være meget sjovt at prøve, lige at have den med i bagagen også. Mm. Ja, bare blive nomineret, sagde du, hvis det er så, ikke? Ja, præcis. Det betyder ikke så meget for mig at få en af de der små guldtrekanter der. Men bare lige at få en nominering, og jeg tænker også, hvis du så kommer op på den der stemmetavle der, det må også give lidt, hvad skal man sige, må give et par nye seere i hvert fald, så det tænker jeg også, det er værd. Så det er ligesom meget for, altså når man bliver nomineret til sådan noget som Guldtuben, så ved man, så er man på landkortet i hvert fald, ikke? Præcis. Så er man der. Cool. Okay, så for at opnå nogle af de her mål i gåsøjne, ikke? Hvad har du af strategier til det? Altså har du nogle bestemte ting, hvor du tænker, jeg kører min kanal på den her måde, fordi jeg ved, at det vil booste min kanal. Det kan enten være bestemte emner, eller upload-skema, eller hvad ved jeg. Hvad har du, som ligesom skal hjælpe dig med at opnå de her ting? Jeg har mit faste upload-skema med stort set faste tidspunkter. Eller de sidste par uger har det været faste tidspunkter, men nogle gange, du ved, så rykker det lige en time eller to, alt efter hvor forsikret man lige var. Men ellers så er videoen hver mandag, onsdag og fredag kl. 16:00. Sådan efter folk er kommet hjem fra skole og et lille stykke tid efter. For mm-hmm. Det der, jeg har fundet af, det fungerer allerbedst for min kanal. Da morgen uploads og sådan noget, ikke lige rammer min seerbase. Nej. Så, og jeg tænker, og min seerbase, jeg kan også se på mine visninger. Man kan ligesom se på visningskurven, det er real-time views. Hvornår en seer mest aktiv. Og man kan ligesom fornemme, når de kommer hjem fra skole, og så når de begynder at gå i seng igen. Så jeg fandt ud af, at kl. 16, det var et rimelig godt tidspunkt på det, ligesom at lægge video op der. Mm. Og derudover, så er alle mine uploads, alle de forskellige serier, har en forskel eller en bestemt mening, men de bliver lagt op i den forstand, at de har nogle forskellige mål. Nogle videoer er lavet til 100% bare, du ved, prøve at hente folk ind, og andre videoer er mere sådan, hvad skal man sige, forplejningskontent i den forstand, at det er, se mig, jeg er stadig her-agtig, og mm-hmm. ligesom følge med. Så ligesom holde seerbasen ved lige, så de ikke glemmer en. Ja, fedt. Det er også for det meste det, jeg anbefaler folk at gøre, det her med at sørge for ligesom hele tiden at tænke over, okay, den her video, er det en, som kommer til at have den potentiale til at hente en masse nye mennesker? Hvis den har det, så er det det, den skal bruges til. Og så skal man sørge for at have indhold, som hele tiden kan, som du selv siger, forplejningskontent, ikke? Det var også lidt det, vi snakkede om tidligere med kvantitativt indhold, altså videoer, som for det meste vil være sådan, måske lidt lettere at lave, som er til sin faste seerbase, som man ved, at de vil se, som ikke er noget førstehåndsindtryk, alle de her ting. Jeg kan godt lide, at du tænker meget over det. Hvad for nogle videoer er det, som du tænker på, er det ene og det andet? Især... Jeg har nogle, for eksempel, de uhyggelige historier, de er mere til at generelt... I starten var de til at hente folk ind, i øjeblikket er de mere blevet til det andet. Fordi nu er det tættere på forplejningskontent. Og toplisterne er også bare forplejningskontent. Men før i tiden var uhyggelige historier, det var for at hente folk ind. Gør de stadig rimelig godt, men ikke lige så godt, som jeg har gjort, men det er klart, det er, når der kommer flere af dem. Men hvem er bedst, for eksempel, er sådan en serie, jeg bygger op der uden... uden noget andet, er 100% bare at tage en folk ind. Mm. Vil du fortælle lidt mere om, hvad det der, hvem er bedst det er, til, hvis der sidder folk, der ikke er helt med på, hvad det er for noget? Fordi det er også sådan, det er jo heller ikke noget, man ser hver dag, ligesom top 10 videoer og sådan noget.
Det er en serie, der ligesom går ind og tager to YouTubere og sætter dem op mod hinanden, men på en objektiv måde, hvor deres kanaler ligesom bliver målt på alle de forskellige tal og så videre, der nu er offentligt tilgængeligt. Og så er der forskellige kategorier, og så får de en YouTube-pølse hver gang, de vinder en kategori, for ligesom at have noget sjovt ind i det. Og så bliver de her to ligesom målt op mod hinanden, og så ender det med, at der er en, der vinder. På deres tal. Så undgår du måske også det der med folk, der sidder, det er overhovedet ikke ham, der er bedst, han er bedst, og sådan noget, fordi at du kan sige, at det er udelukkende bare tal, forskellige tal sat op mod hinanden, ikke? Og det er, bare, det er ikke dig, der bare sidder og ytrer din holdning om to forskellige. Det er ikke mig, der bare sidder og siger, ham der, han laver pis dårlige videoer, ham der, han er mega sjov. Det er 100% objektivt. Ja. Og det her, det har jo selvfølgelig den effekt, at når du bruger andre YouTubere, så kommer YouTuberne, eller seerne fra deres kanaler, ind og ser det her, og så opdager de dig. Præcis. Til folk, som ikke er helt med. Det er jo det, sådan ret basic, ikke? Det er også, når det kommer til andre typer videoer, lad os nu sige, at man laver, lad os sige, at man laver tegnevideoer, så kan det være en god idé at tegne nogen, som befinder sig på en YouTube-kanal, for eksempel. Altså en eller anden stor YouTuber, fordi det vil gøre, at seerne fra den YouTube-kanal, de vil gerne se deres idol blive tegnet, og så finder de ud af, hvem man er. Det er en ret god måde at gøre det på. Ret basic, som har en ret stor effekt, ikke? Det, okay. Man kan næsten kalde det en tvungen kollab uden at kollab. For ja. du kommer ind på deres sider og så videre, men det er ikke en direkte kollab på den måde. Ja, så, men den har de er ikke en del af det. Præcis. Ja. Det er ret sjovt med at sætte op. En tvungen kollab. Er der andre ting, du gør? Nu har du har upload schema, og du har de her forskellige typer indhold. Hvad med hvad for noget content? Lad os nu sige en top 10 video. Hvad med hvad du vælger at lave top 10 videoen om? Er der nogle emner, som du måske godt selv kunne tænke dig at lave, men som du ved, ah, det her det er ikke rigtig noget, der vil hjælpe mig med at nå min mål, så lad jeg være med at lave det, så finder jeg noget mere populært måske. Lige med toplisterne, der går jeg ikke så meget op i. Der er emner, der betyder det ikke så stort for mig. Det er mere de uhyggelige historier, hvor jeg har det største problem med, hvad jeg skal lægge op. Okay. For det er der, hvor man sådan, er det her passende til min kanal og min målgruppe? Fordi uhyggelige historier, de kan fås i mange mængder. De kan fås i nogen, der er virkelig lamme og ikke særlig uhyggelige. Og du ved, tænker man sagtens kunne lægge op. Og så kan de fås i det niveau, hvor man bare tænker, at det, der er nogle børn, der kommer til at have skræmmende mareridt de næste 3 år. Så det er ligesom med at finde zonen der. Og jeg har, i starten, da jeg begyndte at køre med den serie, der fik jeg en del høvl fra et par sure forældre, der ligesom mente, det var min skyld, og var rigtig sur over det, selvom jeg havde sat en stor advarsel i starten, og ligesom gjort mit følger. Ja. Med 3 sekunder, skærmen, de første 3 sekunder, var basically bare en grim stor advarsel. Men det fik jeg så en del ballade over det for, og så fandt vi så på nogle måder at ligesom gøre det endnu mere tydeligt på, og nu får jeg ikke lige så meget, ikke lige så mange skideballer fra sure forældre. Ja. Det må også være svært for lige netop dig, tænker jeg, fordi at din kanal, den rammer så bredt, som den gør, ikke? Det er jo alle, der kan se sådan nogle videoer her. Præcis. Det er din far, det er gameren, det er beauty-interesseret. Altså, alle kan jo se sådan noget her, ikke? Hvilket er også grunden til, at det er virkelig noget, der mangler. Okay, så det betyder så også, at du banner ikke og sådan noget i dine videoer? Jeg prøver at holde, kom an på, hvad man kalder banden. Definere bane. Præcis. Men jeg prøver sådan at holde det rimelig, hvad skal man sige, børnevenligt i den forstand. Jeg tror det er slemmeste ord, jeg har sagt de sidste par uger. Det er jeg fandme. Men, okay. Den er ikke så stykke. Præcis, der er lidt larm. Og det, ja, der er mange, der ikke tænker over det her, når det er, at de laver, inklusive mig selv, back in the days, dengang at det egentlig ikke var på så skide professionel plan. Så selvom at man lavede indhold til en meget ung målgruppe, så tænkte man ikke lige over det her med, det kan godt være, at jeg er 16, men mine seere er måske 8. Så ja. Der er mange, der ikke tænker over det her. Det er noget, man også skal huske, både når det kommer til valg af indhold og sådan noget. Det er ikke altid, at den, man laver videoen til, er den, som man tror. Og derfor skal man også huske at bruge sin analytics og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget du bruger din analytics til at kigge på. Hvem din seer egentlig er? Bruger dem en del, men lige præcis med aldersgruppe analyticsene, der har jeg altid været rimelig. Ja, man skal være lidt skeptisk. Ja, ikke også? Jeg ved, hvis der er folk på
90 plus, det, og der er en, hvad skal man sige, en skræmmende mængde af dem, og jeg ved, det umiddelbart ikke er min seerbase, så kan man måske godt tage nogle af de procent og rykke et andet sted hen. Ja. Så man skal ikke 100% bare sige, der står det her, fordi det er sådan lidt, det giver en idé om det, men det er ikke 100% rigtigt. Ej, den med alder, den har altid været sådan lidt på alle platforme, ikke? Den er sådan lidt ligegyldig et eller andet sted, fordi at alle de tager jo bare, hvis det er, at man ikke er over 18, så klikker man på den der drop-down-box, og så scroller man lige en gang med hjulet, og så rammer man et eller andet, ikke? Så den kan man sgu ikke helt regne med. Men også når det kommer til sådan noget som køn og sådan noget, der er mange, der ikke tænker over det her. Køn hvis det er ja, hvis det er, at man har 75% tøser, så har det nok en lidt større effekt, at man laver en video om makeup, end at man laver en video om gaming. som et eksempel, ikke? Hvor var det, vi kom fra med det her? Det var det her med at være bevidst om sin målgruppe. Ja. Er der andre ting, du gør? Sådan, hvor, har du en, hvem er din målgruppe egentlig, hvis jeg må spørge om det? Altså, hvem er det, der er? Hvem ser dine videoer? Når vi lige snakker om det alle, men hvad siger din analytics, hvis du vil dele? Præcis, hvad min analytics siger lige nu, kan jeg lige gøre at kigge. Men jeg ved på et tidspunkt, igen, alder kigger jeg ikke så meget på, fordi den kan vi halvt skrot, ikke også? Hmm. Men det er sjovt at se den her med, hvad skal man sige, piger-drenge-procenten. Ja. Som den ændrer, så synes jeg var rigtig sjovt. For jeg havde en periode, hvor det var rigtig meget, hvad skal man sige, sådan testvideoer, hvor man ligesom kunne teste sin personlighed og sådan lidt, du ved. Det er lidt sjovere og lidt mere måske pigeagtig content, og der kunne jeg også se, at jeg tror, at den gik fra omkring 15% piger op og ramme 30-40% piger i den måned, da jeg havde meget tryk på det. Ja. Så man kunne simpelthen se, der ligesom kom mange nye seere til, og at gruppen ligesom rykkede lidt. Mm. Ja, det kunne jeg godt forestille mig, at sådan noget, det rykker sig utrolig meget. Det gælder jo, når det kommer til alt igen. Og vær bevidst om sin målgruppe, og gør bestemte ting. Hvis det er, at man har børn, der ser med, så lad være med at bande helt vildt. Og hvis det er, at man generelt har en meget, ja, voksen målgruppe, så kan det være, at man skal være lidt mere loose omkring det hele. Måske de emner, man tager op og sådan noget, kan være meget målrettet, ikke? Præcis. Ja. Har du nogen som helst andre tips? Nu er det her podcast jo primært rettet til til unge content creators, som gerne vil i gang. Hvad har du af tips, hvis der man gerne vil i gang med at lave et eller andet? Det kan være kickstart en helt ny genre, det kan være lave nogle, lad os bare sige, kreative videoer i det hele taget. Hvad har du af tips til folk, hvis der de gerne vil i gang? Først og fremmest, så det er næsten det sværeste, det synes jeg, at få ideen til at komme lidt ud fra, hvad skal man sige, det standarde. For alle kan sætte sig ned, kigge på dansk YouTube og sige, jeg vil også lave gaming. Så og ikke for at sige noget ondt om gaming, men det er et rimelig hårdt marked at slå sig ind i nu. Mm. I den forstand, at nu har jeg selv været der. Og der er så meget, mange gaming-videoer, og så mange, hvad skal man sige, konkurrencer. Eller ikke konkurrencer, men ligesom folk, der konkurrerer med visningsmæssigt. Yeah. At det er et rimelig hårdt marked at komme ind i nu. Så hvis man kunne finde en anden vinkel, ligesom at lave noget, hvor det samtidig havde dele af det, man godt kunne lide. Og så ligesom være lidt kreativ omkring det. Og ligesom bare kigge på det amerikanske YouTube. Tonsvis af kanalidéer, der er derude, som sådan set ikke er kommet til Danmark endnu. Og hvis der er målgruppen for det i udlandet, er der også en målgruppe for det i Danmark. Mm. Det handler om, at der skal være nogen, der skal være first movers. Præcis. Ja. Og dem, der er de første til at rykke, er også dem, der højst sandsynligt får den største del af kagen, sådan set. Mm. Så hvis man finder noget, der ikke er særlig, hvad skal man sige, fyldt op i dansk YouTube, så har du en større chance for at ligesom få succes, end hvis du ligesom bare hopper på vognen og prøver at følge med nogle af de andre, hvor du i sidste ende har rimelig svært ved det. Mm. Så det skal være, at man skal prøve at få et unikt tænk på de forskellige ting, ikke? Hele tiden tænk på, ligesom at du gjorde med din kanal, tænk, hvad er det, din kanal skal tilbyde folk? Og hvis det er, at de ting, man tilbyder folk, er det samme, som tonsvis af andre allerede tilbyder, så kan det godt være, at man skal finde noget andet at lave. Præcis. Og så, hvad hedder det? Ja. Undskyld. Nej, du kører bare. En anden, der er mange, der tit kommer til mig og ligesom spørger om nogle råd og så videre, når jeg blandt andet sidder på min Q&A. Og der er en vigtig ting, der jeg synes, man skal have i baghovedet. Det er, hvorfor skal folk subscribe til dig? Du skal ligesom give dem den her grund til det. Det skal ikke bare, grunden må aldrig være, fordi jeg gerne vil have mange subscribers.
Det må ikke være grunden. Og det har jeg sagt til utrolig mange snart. Subscribe til mig, så jeg kan få mange subscribers. Præcis. Det er folk ligeglade med. Ja. De er ligeglade med, om du vil have mange subscribers. De vil have noget fra dig, og det skal du finde, og det skal du give dem. Ja, præcis. Og det kan man finde blandt andet ved at browse udenlandsk indhold, ikke? Ja. Nogle gange kan det også være at tage et kig på helt andre platforme. Det behøver ikke nødvendigvis at være YouTube, men det kan også være at kigge på en bestemt form for artikler, eller Facebook-sider, eller livestream-kanaler på en anden platform. Altså, der er masser af steder, hvor man kan få idéer til indhold. Det handler bare om at få så meget kridtet ned, og få tænkt på, hvad kan jeg bidrage med til den her platform, som ikke allerede er der. Det synes jeg er fedt. Præcis. Så folk skal være lidt kreative. Ben, mange gange tak, fordi at du ville være med. Det har været helt vildt interessant, alle de her emner her. Og mange gange held og lykke med din kanal, som jo formodentlig vil fortsætte i den retning, det går nu. Tak, og mange gange tak, fordi jeg måtte være med. Det har været utroligt hyggeligt og spændende.